Apostlenes gerninger, kapitel 15. Mens Paulus og Barnabas opholdt sig i Antiochia, kom der nogle jøder fra Judæa på besøg, og de stod frem og sagde til menigheden: I kan kun blive frelst, hvis I bliver omskåret efter de jødiske forskrifter. Det førte til en heftig debat mellem Paulus og Barnabas på den ene side, og de tilrejsende jøder fra Judæa på den anden. Til sidst blev det besluttet, at Paulus og Barnabas og nogle andre ledere fra menigheden i Antiochia skulle tage til Jerusalem for at diskutere sagen med apostlene og de øvrige ledere i menigheden der. Menigheden udrustede dem til rejsen, og på vej gennem Fønikien og Samaria gjorde de ophold i byerne for at besøge de Jesus-troende der. Her fortalte de til alles store glæde, at mange ikke-jøder nu også havde vendt sig fra deres synd og havde taget imod budskabet om Jesus. Da de ankom til Jerusalem, blev de taget godt imod af hele menigheden med apostlene og de øvrige ledere i spidsen. Paulus og Barnabas berettede om de store ting, Gud havde udrettet igennem dem i deres arbejde blandt de ikke-jødiske folkeslag. Men nogle af de farisæer, der var kommet til tro, rejste sig op og sagde: Disse mennesker skal omskæres, og de skal have besked på at overholde de lover og forskrifter, Moses har givet os. Apostlene og menighedens ledere holdt nu et særskilt møde for at drøfte spørgsmålet. Det førte til en længere diskussion, og til sidst rejste Peter sig. Venner, sagde han, I ved jo godt alle sammen, hvordan Gud i begyndelsen udvalgte mig blandt jer, og brugte mig til at forkynde budskabet om Jesus for ikke-jøder, så også de kunne komme til tro. Og Gud, som kender hjertets indstilling, satte det blå stempel på dem ved at give dem Helligåndens kraft, ligesom han gav den til os. Han gjorde ingen forskel på dem og os, for vi har alle fået hjertet renset gennem troen. Skal vi nu til at gå i rette med Gud og lægge en byrde på disciplenes skuldre, som hverken vores forfædre eller vi selv havde været i stand til at bære? Nej, det er gennem Herren Jesu nåde, at vi kommer til tro og bliver frelst, på samme måde som dem, der ikke er jøder. Forsamlingen blev stille, og de lyttede nu til Barnabas og Paulus, der fortalte om de under, som Gud havde udført igennem dem blandt de ikke-jødiske folkeslag. Da de var færdige med deres beretning, tog Jakob ordet og sagde: Venner, jeg vil gerne sige noget. Simon har fortalt, hvordan Gud greb ind og åbnede døren for mennesker fra andre folkeslag til at blive et folk, der tilhører ham. Det stemmer helt overens med, hvad profeterne har sagt. Der står jo skrevet: Derefter vil jeg vende tilbage og genopbygge Davids rige. Jeg vil genopbygge det, som blev revet ned, og få det op at stå igen. Det gør jeg for, at de øvrige må søge Herren, alle de andre folkeslag, som jo også tilhører mig. Det er Herren, der siger det, og han vil gøre det. Jakob fortsatte: Det har altså været kendt fra gammel tid, at de øvrige folkeslag også skulle med. Jeg mener derfor, at vi ikke skal lægge unødvendige byrder på de ikke-jøder, der vender sig til Gud. Nej, lad os blot skrive til dem, at de skal afholde sig fra al seksuel synd, og endvidere bør de ikke spise blod, kød fra kvalte dyr, eller kød, som først har været ofret til afguderne. Alle kender jo de love, vi har fra Moses, for de er blevet oplæst og forkyndt hver eneste sabbat gennem utallige generationer i synagogerne rundt omkring i de forskellige byer. Da sagen dermed var afgjort, besluttede apostlene og lederne i samråd med hele menigheden at sende nogle repræsentanter til Antiochia sammen med Paulus og Barnabas. De mænd, der blev udvalgt til den opgave, var to af menighedens ledere, nemlig Judas Barsabas og Silas. De fik følgende brev med: Fra apostlene og menighedens ledelse i Jerusalem, til de ikke-jødiske troende i Antiochia, Syrien og Kilikien, mange hilsner til jer alle. Vi har fået at vide, at nogle folk herfra har skabt en del uro hos jer, ved blandt andet at sætte spørgsmålstegn ved jeres frelse. Det har vi imidlertid aldrig bedt dem om, og vi er derfor blevet enige om at sende jer 2 udvalgte mænd fra menigheden her, sammen med vores elskede Barnabas og Paulus, som jo har våget livet i arbejdet for vores Herre Jesus Kristus. Vi sender altså Judas og Silas, for at de mundtligt kan bekræfte det, som vi her skriver om. Helligånden og vi har besluttet, at der ikke skal lægges nogen større byrde på jer, end det er strengt nødvendigt. Det vil sige, at I skal holde jer fra at spise kød, som er ofret til afguderne. Kød af kvalte dyr og blod. Desuden skal I holde jer fra al seksuel synd. Hvis I overholder det, handler I ret. Lev vel.
De 4 mænd tog så afsted til Antiochia, hvor de kaldte menigheden sammen og overrakte dem brevet. Da brevet var blevet oplæst, blev der glæde i hele menigheden over de opmuntrende ord. Judas og Silas var profeter, og de opmuntrede og styrkede menigheden gennem flere budskaber. De blev i byen et stykke tid, hvorefter de vendte tilbage til Jerusalem med hilsen og tak til dem, der havde sendt dem. Paulus og Barnabas opholdt sig endnu en tid i Antiochia, for sammen med mange andre at undervise og forkynde Herrens ord. Nogen tid efter sagde Paulus til Barnabas: Lad os nu vende tilbage for at se, hvordan det går med menighederne i de byer, hvor vi har forkyndt Herrens ord. Men da Barnabas ønskede at tage Johannes Markus med, gjorde Paulus indsigelser. Han mente ikke, at Markus skulle med nu, eftersom han var rejst tilbage, da de kom til Pamfylien, i stedet for at fortsætte i arbejdet sammen med dem. De 2 mænds uenighed på det punkt blev så skarp, at de besluttede at tage hver sit sted hen. Barnabas tog Markus med sig og sejlede til Cypern, men Paulus valgte at tage Silas med, og efter at menighedens ledere havde bedt om, at Gud i sin nåde ville være med dem, tog de afsted og rejste til provinserne Syrien og Kilikien for at styrke menighederne der. Paulus og Silas fortsatte rejsen, og efter et kort ophold i Derbe ankom de til Lystra. Her traf de en disciple, der hed Timotheus. Selvom hans far var græker, blev han regnet for at være jøde, fordi hans mor var jøde. Timotheus havde et godt omdømme blandt lederne i menighederne, både i Lystra og Ikonien, så Paulus ville gerne have ham med på den videre rejse. Han fik Timotheus omskåret, inden de tog afsted, af hensyn til de mange jøder, de kom i kontakt med. De vidste nemlig alle, at han ikke var blevet omskåret på grund af sin græske far. De rejste nu fra by til by, og de brugte anledningen til at forklare de lokale menigheder de regler, som apostlene og menighedens ledere i Jerusalem havde besluttet, at de burde overholde. Ved den undervisning og opmuntring, menighederne modtog fra Paulus og Silas, blev de styrket i troen og voksede dagligt i antal. Derefter rejste Paulus og hans ledsager gennem distriktet Frygien i den provins, der hed Galatien, efter at Helligånden havde afskåret dem fra at forkynde ordet i provinsen Asien. Da de nærmede sig grænsen til det område, der hed Mysien, overvejede de at fortsætte mod nord ind i provinsen Bithynien. Men Jesu ånd tillod dem det ikke. I stedet rejste de mod vest tværs gennem Mysien og nåede til havnebyen Troas. En nat havde Paulus et syn. Han så en mand fra Makedonien, som stod og kaldte indtrængende på ham. Kom herover til Makedonien og hjælp os, råbte han. Efter det syn forsøgte vi med det samme at komme over til Makedonien, for vi forstod, at det var Gud, der ville sende os derover for at forkynde budskabet om Jesus. Vi gik ombord i et skib i Troas og nåede den første dag frem til øen Samothrake. Den næste dag ankom vi til havnebyen Neapolis i Makedonien. Derfra fortsatte vi til fods til Filippi, der er en romersk koloni og den vigtigste by i den del af Makedonien. Der blev vi nogle dage. På sabbaten gik vi et lille stykke uden for byen, langs med en flod, hvor vi mente jøderne plejede at mødes til bøn. Vi satte os ned og begyndte at tale til de kvinder, der var kommet. En af dem hed Lydia. Hun var fra Thyatira og handlede med kostbare purpurklæder. Hun havde antaget den jødiske tro, og mens hun lyttede til Paulus, åbnede Herren hendes hjerte, så hun tog ordene til sig. Sammen med hele sin husstand blev hun døbt, hvorefter hun indbød os som sine gæster. Hvis I virkelig tror på, at jeg nu hører Herren til, sagde hun, så må jeg også komme og bo i mit hus i nogle dage. På den måde overtalte hun os. Da vi en dag var på vej ned til det sted ved floden, hvor de samledes til bøn, mødte vi en slaveinde, der havde en spådomsånd i sig. Hendes herre tjente mange penge på grund af hendes evne til at spå. Hun fulgte i hælene på os og råbte: Disse mænd er den højeste Guds tjenere, og de er kommet for at forkynde jer vejen til frelse. Det gentog sig i mange dage, og til sidst blev det Paulus for meget. Han vendte sig om og talte direkte til dæmonen i hende. Jeg befaler dig i Jesu Kristi navn at forsvinde ud af hende. I samme øjeblik forlod den hende.
Hendes herrer blev vrede over, at de nu havde mistet deres indtægtskilde. Så de greb fat i Paulus og Silas og slæbte dem for dommerne på byens torv. De her mennesker skaber oprør i vores by, sagde de. De er jøder, og de lærer folk skikke, som vi romere ikke kan godtage, og bestemt ikke kan rette os efter. Mængden tilsluttede sig anklagen mod Paulus og Silas. Dommerne gav ordre til, at tøjet skulle rives af dem, og at de skulle pryles med knibler. Efter de var gennembanket, blev de kastet i fængsel, og fangevogteren fik strenge ordre til at sørge for, at de ikke undslap. Han tog ingen chancer, men kastede dem i den inderste celle og spændte deres fødder fast i nogle tunge træblokke. Ved midnatstid var Paulus og Silas i færd med at synge lovsange til Gud, mens alle de andre fanger lyttede. Pludselig blev fængslet gennemrystet af et kraftigt jordskælv, så det rystede sin grundvold. I samme øjeblik sprang fængselsdørene op, og alle lænkerne faldt af fangerne. Fangevogteren vågnede med et sæt, og da han så fængslets døre stå på vid gab, troede han fangerne var stukket af, og han greb sit sværd for at begå selvmord. Men Paulus råbte til ham: "Stands! Gør ikke dig selv fortræd. Vi er her jo alle sammen." Rystende af angst råbte fangevogteren: "En fakkel! Kom med en fakkel!" Hvorpå han styrtede ind i fængslet og kastede sig ned foran Paulus og Silas. Så førte han dem udenfor og spurgte: "Hvad skal jeg gøre for at blive frelst?" "Hvis du tager imod Jesus som din herre, bliver du frelst," svarede de. "Det gælder både dig og din husstand." Så forkyndte Paulus og Silas om Jesus, både til ham og til de andre, der hørte til husstanden. Selvom det var midt om natten, gik fangevogteren i gang med at rense deres sår, og straks efter blev han og hele hans husstand døbt. Da det var sket, tog han Paulus og Silas med ind i sit hus og serverede mad for dem, og alle i huset var jublende glade, fordi de var kommet til tro på Gud. Næste morgen sendte dommerne nogle betjente til fangevogteren med besked om, at han nu kunne løslade de to mænd. Fangevogteren førte dem hen til Paulus i hans celle og sagde: "Dommerne har sendt besked om, at de skal løslades. Derfor er I fri til at rejse videre i fred." Men Paulus svarede: "Til trods for, at vi er romerske statsborgere, er vi offentligt og uden dom blevet gennembanket og kastet i fængsel. Og nu vil man så hemmeligt sende os bort? Nej, lad dommerne selv komme herhen og føre os ud af fængslet." Betjentene gik tilbage med den besked. Da dommerne hørte, at de var romerske statsborgere, blev de bange. De kom derfor hen til fængslet og gav dem en undskyldning, hvorefter de førte dem ud af fængslet med en opfordring til at forlade byen. Men Paulus og Silas gik først tilbage til Lydias hus,
hvor de samledes med de troende og opmuntrede dem til at holde fast ved troen. Derpå fortsatte de deres rejse. Apostlenes gerninger, kapitel 17. Paulus og hans ledsager lagde turen om ad Amfipolis og Apollonia og ankom til Thessaloniki, hvor jøderne havde en synagoge. Som sædvanligt ønskede Paulus først at tale til jøderne, og de følgende 3 sabbater tog han ind i synagogen og debatterede med dem om, hvad der står i skrifterne. Han forklarede dem, at det var Guds plan, at Messias skulle lide døden, og derefter genopstå fra de døde. Og den Jesus, som jeg fortæller jer om, sagde Paulus til slut, han er den Messias, som vi har ventet på. Nogle af jøderne blev overbevist og kom til tro. Det samme gjorde et stort antal grækere, som tidligere var konverteret til jødedommen, deriblandt en del af byens fremtrædende kvinder. De jøder, som ikke tog imod budskabet, blev fanatiske modstandere. De fik samlet noget rakkerpak fra gaden og fik stemningen pisket godt op i hele byen. Sammen med hoben stormede de Jasons hus for at få fat i Paulus og Silas og slæbe dem for øvrigheden. Da de ikke kunne finde dem, trak de i stedet Jason og nogle af de andre kristne ud af huset og førte dem hen til byens ledere. De råbte deres anklager ud. Der er nogle folk, som har forårsaget oprør andre steder i verden, og nu er de kommet til vores by for at gøre det samme her. Jason har taget imod dem, og de gør alle sammen oprør mod kejseren. De påstår nemlig, at der findes en anden konge, en der hedder Jesus. På den måde fik de gjort byens ledere og alle de tilstedeværende yderst urolige. Men Jason og de andre kristne fik dog lov at gå, efter der var stillet kaution for dem. Allerede samme nat blev Paulus og hans medarbejdere sendt afsted til Berøa. Den næste sabbat gik de som sædvanligt ind i synagogen for at forkynde budskabet om Jesus. Jøderne i Berøa var mere storsindede end dem i Thessaloniki. De lyttede opmærksomt til budskabet, og dag efter dag studerede de skriftene for at se, om det var sandt, hvad de fik fortalt. Mange af jøderne kom til tro, for uden en del af de fremtrædende græske kvinder og også mange græske mænd. Men da jøderne i Thessaloniki fik at vide, at Paulus nu også var i gang med at forkynde Guds ord i Berøa, tog de derhen for at ophidse befolkningen imod ham. Menighedens ledere eskorterede derefter hurtigt Paulus ud til kysten, mens Silas og Timotheus blev tilbage. De, der fulgte Paulus ned til båden, sejlede med ham helt til Athen, hvorfra de vendte tilbage til Berøa med besked til Silas og Timotheus om hurtigst muligt at komme ned til ham. Mens Paulus ventede på dem i Athen, blev han mere og mere opbragt over alle de afgudsbilleder, han så rundt omkring i byen. I synagogen om sabbaten debatterede han med de jøder og grækere, som kom der, og på ugens andre dage talte han med de mennesker, han traf på torvet. På et tidspunkt faldt Paulus i snak med en gruppe filosofer, både epikuræer og stoikere. Nogen sagde, sikke dog et snakkehoved. Andre sagde, han vil vist have os til at tro på nogle nye fremmede guder. De kendte jo intet til Jesus, og det med opstandelsen fra de døde kunne de slet ikke forholde sig til. De besluttede så at tage ham med hen til byens højeste rådsforsamling, Areopagos. Vi vil gerne høre noget mere om den nye lære, som du kommer med, sagde de. Det lyder jo temmelig fremmed for os, men vi vil gerne vide, hvad det hele går ud på. Det var nemlig sådan, at både byens indfødte borgere og tilflytterne fik meget tid til at gå med at fortælle og høre sidste nyt. Så stod Paulus frem midt i Areopagos-forsamlingen og sagde, højtærede mænd her i Athen, jeg har lagt mærke til, at I er meget interesserede i åndelige spørgsmål. Da jeg spacerede gennem byen, så jeg de mange religiøse symboler, som I bruger i jeres gudstyrkelse. Der var blandt andet et alter med inskriptionen, for en ukendt Gud. Den Gud, som I dyrker uden at kende, ham vil jeg gerne fortælle jer om. Der er en Gud, som har skabt verden og alt, hvad der er i den. Han er herre over både himlen og jorden. Han bor ikke i menneskeskabte templer. Han har heller ikke brug for, at mennesker skal sørge for hans fornødenheder. Tværtimod, det er ham, der giver menneskene liv og ånde og alt andet. Han lod alle racer nedstamme fra det samme menneske og spredte folkeslagene ud over hele jorden. Han har fastsat, hvor længe hvert folkeslag skal bestå, og hvor dets grænser skal gå. Han skabte menneskene med en længsel efter Gud, så de i deres famlen måske kunne finde ham.
exact places where they should live. God did this so that men would seek him and perhaps reach out for him and find him. Han er nemlig ikke ret langt borte fra en eneste af os, for han giver os liv, bevægelse og eksistens. Ligesom en af jeres egne digtere har sagt, vi tilhører også hans slægt. Når vi er i slægt med Gud, så ligner vi ham. Og så skal vi ikke tænke på Gud som et billede i guld, sølv eller sten. Et billede, der er formet ud fra menneskelig tankegang og kunstnerisk dygtighed. Nok har Gud båret over med tidligere tiders uvidenhed, men nu befaler han, at alle mennesker, hvor de end er, skal vende om til ham. Han har nemlig fastsat en dag, hvor han vil afsige sin retfærdige dom over alle mennesker i hele verden. Det vil han gøre sammen med en bestemt mand, som han har udvalgt til denne opgave. Og for at hjælpe alle mennesker til at tro det, har han oprejst ham fra de døde. Da forsamlingen hørte, at nogen skulle være genopstået fra de døde, gav nogen sig til at le, mens andre sagde, det vil vi høre mere om en anden gang. Så forlod Paulus dem. Men der var nogle få mænd, der sluttede sig til ham og kom til tro, blandt andet Dionysius, som selv var medlem af Areopagos-forsamlingen. Desuden var der en kvinde, der hed Damaris, og flere andre. Kapitel 18. Derefter forlod Paulus Athen og rejste videre til Korinth. Der traf han en jøde, som hed Aquila. Hans kone hed Priscilla. Deres arbejde var at sy telte, ligesom Paulus gjorde, så han fik lov til at bo hos dem og arbejde sammen med dem. Aquila stammede oprindeligt fra Pontus, men han og hans kone var netop ankommet fra Italien, for kejser Claudius havde givet ordre til, at alle jøder skulle forvises fra Rom. Hver sabbat var Paulus i synagogen, hvor han debatterede med og søgte at overbevise både jøder og grækere. Da Silas og Timotheus kom ned til Korinth fra Makedonien, var Paulus helt opslugt af at forkynde Guds ord og søge at overbevise jøderne om, at Jesus virkelig var den ventede Messias. Men da jøderne hånende afviste ham, rystede Paulus symbolsk støvet af sin kappe og sagde, det er jeres egen skyld, hvis I går fortabt. Jeg kan ikke tage ansvaret for det. Fra nu af vil jeg forkynde budskabet om Jesus for de andre folkeslag. Han flyttede så sin undervisning fra synagogen over til et hus, som lå lige ved siden af og tilhørte Titius Justus, en græker, som var gået over til jødedommen, men nu var kristen. Synagogeforstanderen Crispus og hele hans husstand kom også til tro på Herren. Mange af byens indbyggere kom for at lytte til Paulus, og mange kom til tro, hvorefter de blev døbt. En nat havde Paulus et syn, i hvilket Herren sagde til ham, du skal ikke være bange, for jeg vil beskytte dig, så ingen gør dig fortræd. Fortsæt med at tale og giv ikke op, for jeg har et stort folk i denne by. Så blev Paulus i Korinth i 1,5 år og underviste i Guds ord. Mens Gallio var guvernør i den romerske provins Achaia, gennemførte jøderne en samlet aktion mod Paulus og fik ham slæbt hen til guvernøren. Der kom de frem med følgende anklage. Manden her overtaler folk til at dyrke Gud på en måde, som er imod vores lov. Men da Paulus skulle til at forsvare sig, vendte Gallio sig til jøderne og sagde, hør engang i jøder. Havde der været tale om en grov forbrydelse eller anden lovovertrædelse, vil jeg godt have hørt på jer. Men når det drejer sig om ordstrid og magtkampe inden for jeres egen religion, så må I selv klare det. And your own law. Settle the matter yourselves. Den slags sager vil jeg ikke dømme i. Så jog han dem væk fra domstolen. Alle greb nu fat i synagogeforstanderen Sostenes og slog løs på ham lige uden for domstolen. Men det tog Gallio sig ikke af. Efter den hændelse blev Paulus endnu en tid i Korinth, før han besluttede at tage tilbage til provinsen Syrien sammen med Priscilla og Aquila. Så tog de afsked med menigheden og kom ned til havnebyen Kenkrea.
Her lod Paulus sit hår klippe, da tiden for hans nazirærløfte nu var udløbet. De gik ombord i et fragtskib og ankom til Efesos, hvor Paulus efterlod Aquila og Priscilla. Mens skibet lossede i havnen, havde Paulus tid til at aflægge et besøg i synagogen for at debattere med jøderne der. De bad ham blive nogle dage, men det kunne han ikke. Da han tog afsked med dem, sagde han, om Gud vil kommer jeg tilbage til jer. Derefter sejlede han videre med skibet sydpå langs kysten. Da de ankom til Caesarea, fortsatte Paulus rejsen til fods mod Jerusalem. Efter at have aflagt et kort besøg i menigheden der, tog han videre til Antiochia. Der blev han et godt stykke tid, og da han igen rejste ud, tog han til den frygiske del af provinsen Galatien, hvor han tog rundt og styrkede disciplene i troen. På den tid kom en jøde ved navn Apollos fra Alexandria i Egypten til Efesos. Han var en veltalende mand og var godt kendt med skrifterne. Hjemme i Alexandria havde han lært om Jesus, og nu talte han begejstret om det og underviste korrekt ud fra det, han vidste, selvom den eneste dåb, han havde hørt om, var Johannes' dåb. Da han frimodigt stod og talte om Jesus i synagogen, inviterede Priscilla og Aquila ham med hjem og gav ham yderligere undervisning. Apollos ville gerne rejse over til Akaja, og menighedens ledelse opmuntrede ham til at gøre det. De skrev til de kristne menigheder der og bad dem tage godt imod ham. Og da han kom derover, blev han ved Guds nåde til stor hjælp for de troende der. Når der var offentlig debat, tilbageviste han med stor kraft alle de jødiske argumenter, i det han ud fra skrifterne beviste, at Jesus var den lovede Messias. Mens Apollos opholdt sig i Korinth, rejste Paulus videre fra Galatien gennem det indre højland og kom ned til Efesos. Der traf han en flok disciple og spurgte dem, fik I Helligånden dengang I kom til tro? Vi har ikke engang hørt, at der findes en Helligånd, svarede de. Hvilken dåb blev der døbt med, spurgte han. Johannes døbers dåb, svarede de. Johannes døbte dem, der havde taget afstand fra deres synd, og han sagde til folk, at de skulle tro på en, som kom bagefter ham, det vil sige Jesus. Så snart de hørte det, lod de sig døbe til at tilhøre Herren Jesus. Og da Paulus lagde hænderne på dem, kom Helligånden over dem, og de talte i tunger og profeterede. Der var omkring 12 mænd i alt. I de følgende 3 måneder kom Paulus til stadighed i synagogen, hvor han frimodigt debatterede med jøderne og talte overbevisende om Guds rige. Men nogle af dem nægtede hårdnakket at tage imod budskabet, og de talte offentligt imod dem, som blev kaldt vejen. Så forlod Paulus synagogen og tog gruppen af disciple med sig over i Tyranners forelæsningssal, hvor de holdt daglige samtaler. Det fortsatte de næste 2 år, så alle indbyggere i provinsen Asien, både jøder og grækere, fik anledning til at høre Herrens ord. Gud udførte usædvanlige under igennem Paulus tjeneste, med det resultat, at folk kappedes om at få fat i de arbejdsforklæder eller tøjstykker, som Paulus havde brugt. Når tøjstykkerne derefter blev lagt på syge mennesker, blev de syge helbredt, mens andre blev befriet fra onde ånder. Nogle jødiske eksorcister, som rejste fra by til by, brugte også Jesu navn, når de prøvede at uddrive onde ånder. De sagde, jeg befaler jer at forsvinde i kraft af den Jesus, som Paulus forkynder. Der var blandt andet 7 sønner af den jødiske ypperstepræst, Skeuas, som prøvede det. Men da de gjorde det, svarede den onde ånd, Jesus kender jeg, og jeg ved, hvem Paulus er. Men I? Hvem er I? Manden, der havde den onde ånd i sig, for løs på dem og mishandlede dem, så de til sidst måtte flygte ud af huset, forslået og med tøjet revet af. Den historie blev hurtigt kendt blandt både jøder og grækere i Efesos. Alle blev grebet af ærefrygt, og de var fulde af lovord om Herren Jesus og hans magt. Som følge af den hændelse kom mange af de nye troende og fortalte åbent om de hemmelige ting, de før havde været involveret i. Og en hel del kom med deres okkulte bøger, som så blev brændt på et stort bål. Man optegnede bøgernes værdi og fandt ud af, at det svarede til 50.000 sølvstykker. Som følge af Herrens magt fik budskabet flere og flere tilhængere. Derefter besluttede Paulus under ledelse af Helligånden at rejse gennem Makedonien og Akaja til Jerusalem. Og når jeg har været der, må jeg videre til Rom, sagde han. Han sendte sine 2 hjælpere, Timotheus og Erastos, i forvejen til Makedonien, mens han selv blev endnu en tid i provinsen Asien. På den tid opstod der en del røre i Efesos omkring dem, der blev kaldt vejen. En velstående forretningsmand ved navn Dimitrios havde mange folk i arbejde med fremstilling af små sølvkopier af Artemis-templet. Han sammenkaldte til et møde med alle byens øvrige sølvsmeder og sagde til dem, mine herrer,
I ved alle, at vi tjener godt ved at lave vores sølvting. I har også hørt om den mand, der hedder Paulus. Han har fået en masse mennesker, både her i Efesos og i hele Asien, til at tro på, at de guder, vi fremstiller, ikke er sande guder. Here in Ephesus and in practically the whole province of Asia. He says that man-made gods. Ikke alene giver det vores erhverv et dårligt ry, There's danger. Not only that our trade will lose its good name, but also that the temple men der er fare for, at vores store gudinde Artemis' tempel and the goddess herself vil miste sin betydning, og at den gudinde, som hele Asien, ja hele verden dyrker, vil blive vanæret. will be robbed of her divine majesty. Den tale satte blodet i kog hos folk, og de begyndte at råbe, "Stor er Efesernes Artemis!" Great this Artemis of the Ephesians! Ophidselsen bredte sig, og snart var hele byen i oprør. Alle stormede mod friluftsteateret. De greb fat i Paulus 2 rejsekammerater, Aristark og Gaius fra Makedonien, og slæbte dem med for at anklage dem. Paulus ville også selv være gået hen på teaterpladsen, men disciplene holdt ham tilbage. Desuden sendte nogle af provinsens ledende mænd, som var venner med Paulus, bud til ham om ikke at sætte livet på spil. Inde i teateret råbte og skreg folk i munden på hinanden, og det hele var en stor forvirring. De fleste var ikke engang klar over, hvad de var der for. Nogle af jøderne fik øje på Alexander. De satte ham hurtigt ind i sagen og fik ham skubbet frem. Han vinkede med hånden og forsøgte at komme med et forsvar. Men da alle kunne se, at han var jøde, råbte de i kor i næsten 2 timer, "Stor er Efesernes Artemis!" Til sidst lykkedes det byrådets formand at berolige dem så meget, at han kunne få ørenlyd. "Borgere i Efesos," råbte han. "Alle ved, at Efesos er centrum for tilbedelsen af vores berømte Artemis, hvis billedet faldt ned til os fra himlen. image which fell from heaven. Therefore, Når det er en kendsgerning, som ikke kan diskuteres, så er der ingen grund til at blive foruroliget eller gribe til overilede handlinger. I har ført de mænd herhen, skønt de hverken har stjålet noget i templet eller har hånet vores gudinde. blamed our goddess. Hvis Demetrios og hans sølvsmede har en klage mod dem, er der domstole og fastlagte dage for retsmøder, og dommerne kan straks tage sig af sagen. Lad os derfor bruge de lovlige instanser. There are proconsuls. They can press charges. Og hvis I har andre ting at klage over, så kan det ordnes ved et lovligt indkaldt folkemøde, It must be settled in a legal assembly. for vi risikerer at blive anklaget for oprør efter det, der er sket i dag. Rioting because of today's events. In that case, we would not be able to account for this commotion, since there Der er ingen fornuftig grund til at lave sådan en spektakel. for it. Med disse ord fik han forsamlingen opløst. Apostlenes gerninger, kapitel 20. Da uroen havde lagt sig, sendte Paulus bud efter disciplene. Han opmuntrede dem til at holde fast ved troen, tog afsked med dem og tog afsted til Makedonien. I alle de byer, han kom igennem, talte han opmuntrende ord til menigheden.
Efter rejsen gennem Makedonien ankom han til den græske halvø, hvor han blev i 3 måneder. Han havde netop besluttet at tage ned til havnebyen for at sejle til provinsen Syrien, da han fik at vide, at jøderne havde planlagt et baghold imod ham. Derfor besluttede han at tage den anden vej gennem Makedonien. Adskillige mænd var med Paulus på rejsen. Det var Sopatros fra Berøa, Aristark og Secundus fra Thessaloniki, Gaius fra Derbe og Timotheus samt Tykikos og Trofimos fra provinsen Asien. De var i forvejen sejlet til Troas og ventede på os der. Vi andre sejlede ud fra Filippi, så snart påskehøjtiden var forbi, og 5 dage senere mødtes vi med dem i Troas, hvor vi blev i 7 dage. Om søndagen var vi samlet til fællesskabsmåltidet, og Paulus ledte samtalen i menigheden. Da vi skulle videre allerede næste dag, fortsatte samtalen lige til midnat. Lokalet, som vi var samlet i, lå på anden sal, og der var trykkende varmt på grund af de mange olielamper, der brændte i rummet. En ung mand, Eutychos, sad i vindueskarmen, og da Paulus holdt samtalen i gang så længe, faldt han til sidst i søvn, styrtede ud af vinduet og faldt ned på gaden. Da man tjekkede efter, var han død. Paulus løb også derned, lagde sig oven på ham og slog armene om ham. I skal ikke være kede af det, sagde han. Der er liv i ham. Paulus gik så op igen, brød brødet til måltidet, hvorefter de spiste, og han fortsatte med at tale med dem indtil daggry. Først derefter rejste han videre. De bragte den unge mand hjem i live, og de var i det hele taget meget opmuntrede over Paulus besøg. Paulus havde valgt at gå til fods ned til Assos, mens vi andre sejlede med skibet udenom pynten. Da vi atter mødtes i Assos, sejlede vi sammen videre og lagde til ved øen Mytilene. Næste dag ankom vi til Kios. Den efterfølgende dag nåede vi til øen Samos, og dagen efter ankom vi til Milet. Paulus havde besluttet sig til denne gang at sejle forbi Efesos, for at han ikke skulle bruge for meget tid i provinsen Asien. Han ville nemlig skynde sig til Jerusalem for om muligt at nå frem inden pinse. Fra Milet sendte han bud efter lederne fra menigheden i Efesos. Da de var kommet, sagde han til dem: I ved, hvordan jeg i al den tid, jeg var hos jer, lige fra den første dag, jeg satte mine ben i provinsen Asien, til stadighed har tjent Herren i al ydmyghed, og med tårer under de forfølgelser, jeg har måttet gennemgå, på grund af jødernes sammensværgelse mod mig. Jeg har aldrig holdt mig tilbage fra både offentligt og i hjemmene at forkynde og undervise jer om alt det, som kunne være jer til hjælp. Jeg har forkyndt det samme budskab for jøder og for grækere, om at tage afstand fra det onde og komme til Gud, og om at tro på Jesus, vores Herre. Nu er jeg på vej til Jerusalem. Jeg tager derhen i lydighed mod Helligånden, uden at vide, hvad der skal ske mig der. Dog ved jeg, at Helligånden i den ene by efter den anden gentager for mig, at lidelse og fængsel venter mig forud. Men jeg regner ikke mit eget liv for noget. Når blot jeg kan fuldføre den gerning, som Herren Jesus har givet mig. Nemlig at forkynde det gode budskab om Guds nåde. Jeg ved, at ingen af jer, som jeg har været sammen med og undervist om Guds rige, kommer til at se mig igen. Derfor er det mig i dag magtpåliggende at sige til jer, at det ikke er mit ansvar,
hvis nogen af jer forspilder jeres liv, for jeg har ikke undladt at forkynde jer alt, hvad der er Guds vilje. The whole will of God. Keep watch. Så derfor vare på jer selv, og på de mennesker, som Helligånden har sat jer som ledere for. Vær hyrder for Herrens menighed, som han købte med sit eget blod. Be shepherds of the church of God, which he bought with his own blood. Jeg ved, at når jeg er borte, vil falske lærere dukke op iblandt jer som ulve, og de vil angribe menigheden uden barmhjertighed. Endog mænd fra jeres egen kreds vil være parate til at fordreje sandheden for at være tilhængere. So, be on your guard. Remember, Vær derfor på vagt. Og husk på, hvordan jeg på grund af min omsorg for jer blev ved med at vejlede hver enkelt af jer dag og nat i 3 år. now, Nu overgiver jeg jer til Gud og til budskabet om hans nåde, and to the word of his grace, which can build you up. som kan styrke jer og give jer del i alt det, som Gud har til sine børn. Jeg har aldrig stræbt efter at eje guld eller sølv eller dyrt tøj. I har selv set, hvordan jeg med egne hænder har arbejdet. Ikke blot for at klare mig selv, men også for at kunne sørge for dem, der fulgtes med mig. Jeg har vist jer, at ved at arbejde, bør vi hjælpe dem, der har svært ved at klare sig. Og vi bør huske på de ord, som Herren Jesus selv sagde, der er større velsignelser ved at give, end ved at modtage. Efter at have sagt det, knælede han ned og bad sammen med dem. Derefter omfavnede de ham til afsked, og de braste alle i gråd. Det, der smertede dem mest, var, at han havde sagt, at de aldrig ville få ham at se igen. Så fulgte de ham ned til skibet. Apostlenes Gerninger, kapitel 21. Da vi endelig fik reddet os løs fra dem, gik vi ombord og sejlede direkte til Kos. Næste dag nåede vi Rhodos, og derfra videre til Patra. Her fandt vi et skib, der skulle til Fønikien. Vi gik ombord og sejlede afsted. Da vi fik Cypern i sigte, sejlede vi syd om øen og satte kursen mod provinsen Syrien. Den første havneby, vi kom til på den fønikiske kyst, var Tyrus, hvor vi opholdt os nogle dage, fordi skibet skulle losse. Vi gik i land og opsøgte menigheden der, og vi blev hos dem i 7 dage. Tilskyndet af Helligånden advarede de Paulus imod at tage ind til Jerusalem. Da de 7 dage var gået, var vi nødt til at gå tilbage til skibet. Hele menigheden, både mænd, kvinder og børn, fulgte med os ud af byen og ned til kysten. Der knælede vi på strandbredden og bad sammen. Så sagde vi farvel til dem alle, hvorefter vi gik ombord, og de andre vendte hjem. Fra Tyrus sejlede vi sydpå til Ptolemais, og her sluttede den lange sørejse. Vi gjorde en dags ophold i byen og besøgte menighedens ledere. Den næste dag tog vi videre til menigheden i Caesarea, hvor vi boede hos evangelisten Filip, som var en af de første 7 menighedstjenere. Han havde 4 ugifte døtre, der alle havde profetisk gave. Under vores ophold der, som varede i flere dage, kom der en profet ned fra Judæa. Hans navn var Agabos. Han trådte frem, tog Paulus bælte, bandt sig selv på hænder og fødder med det og sagde, Helligånden siger, den mand, som ejer dette bælte, vil jøderne binde på denne måde i Jerusalem og udlevere til de romerske myndigheder. Det fik både os, som var hans rejsefæller, og de lokale kristne til at bønfalde Paulus om ikke at tage til Jerusalem. Men han sagde, hvad klynker I over? I gør mig jo bare modløs. Jeg er parat til ikke blot at blive fængslet i Jerusalem, men til at dø, fordi jeg forkynder, at Jesus er Messias. Da vi så, at han var urokkelig, sagde vi stille, Herrens vilje ske. Kort tid efter gjorde vi klar til afrejse og begyndte turen mod Jerusalem.
Nogen fra menigheden i Caesarea fulgte med os den første dag, for at føre os til den mands hus, hvor vi skulle overnatte på vejen. Han hed Mnason og var fra Cypern, og han var en af de første kristne overhovedet. Da vi næste dag ankom til Jerusalem, blev vi hjerteligt modtaget af menigheden. Den følgende dag mødtes vi med Jakob og menighedens ledelse. Paulus bragte dem alle en hilsen og fortalte derefter udførligt om alt det, Gud havde gjort gennem hans arbejde ude blandt de ikke-jødiske folkeslag. Da de hørte det, lovpriste de Gud, men fortsatte. Kære bror, du kan se, at tusinder af jøder er kommet til tro, og de er alle ivrige efter at holde fast ved de jødiske religiøse love. De har fået fortalt, at du lærer jøderne i udlandet, at de skal gøre oprør mod Moses ved at holde op med at omskære deres børn, og ved ikke længere at følge de jødiske traditioner. De vil snart få at vide, at du er kommet til byen, så vi må gøre noget. Vi vil foreslå dig følgende. Der er 4 mænd her, som har aflagt et naziræerløfte. Tag med dem hen i templet, men pas på at rense jer selv, før I går derind. Betal så udgifterne til de ofre, mændene skal bringe, så de kan afslutte deres løfteperioder for håret klippet og skægget barberet af. Når det er gjort, vil alle kunne forstå, at det, de har fået fortalt om dig, ikke passer, men at du også følger og overholder den jødiske lov. Vi forventer ikke, at de ikke-jøder, som er kommet til tro, skal overholde alle de jødiske love. For dem gælder det, som vi allerede har skrevet til dem, at de ikke må spise kød, som er ofret til afguderne, kød af kvalte dyr og blod, og at de skal holde sig fra al seksuel synd. Paulus gik ind på deres forslag, og den følgende dag gik han sammen med de 4 mænd hen til tempelpladsens indgang, hvor de rensede sig i de rituelle bade. Derefter gik de ind på tempelområdet, og Paulus meddelte, at 7 dage senere, når naziræerløftet var udløbet, ville han komme med de foreskrevne ofre for dem alle 4. Da de 7 dage var ved at være forbi, var der nogle jødiske mænd fra provinsen Asien, som opdagede ham inde på tempelpladsen. De greb fat i ham og fik mængden hisset op imod ham ved at råbe, Israelitiske mænd, kom og hjælp os! Her er den mand, som optræder alle vegne og taler imod vores folk, imod de jødiske love og imod templet her. Og nu har han ovenikøbet vanhellig i dette hellige sted ved at tage grækere med herind. De havde nemlig tidligere set ham nede i byen sammen med grækeren Trofimos, der var fra Efesos, og nu troede de, at Paulus havde taget ham med ind i helligdommen. Fra hele byen kom folk løbende, og de skreg og råbte. Paulus blev slæbt ud af templet, og portene blev omgående smækket i efter den larmende hob. Men da de ville til at slå ham ihjel, nåede en melding op til kommandanten for den romerske garnison, at hele Jerusalem var i oprør. Hurtigt kaldte han sine soldater og officerer sammen og styrtede ned til folkemængden. Da folk så kommandanten og soldaterne komme stormende, holdt de op med at slå løs på Paulus. Kommandanten lod ham arrestere og gav ordre til, at hans hænder og fødder skulle lægges i lænker. Hvem er han? Råbte han. Hvad har han gjort? I larmen og forvirringen var det umuligt at finde ud af, hvad folk råbte i munden på hinanden. Derfor gav han ordre til, at Paulus skulle føres ind i kasernen. Da de nåede frem til trappen, var ophidselsen så voldsom, at soldaterne måtte bære Paulus imellem sig for at beskytte ham. Mængden pressede på og råbte hele tiden, han skal dø, han skal dø. Mens de nu var ved at føre Paulus ind gennem porten, vendte han sig til kommandanten og sagde, må jeg sige noget til dig? Taler du græsk? Udbrød kommandanten. Er du da ikke den egypter, der for nogen tid siden ledte et oprør og førte 4.000 bevæbnede mænd ud i ørkenen? Nej, svarede Paulus. Jeg er jøde og kommer fra Tarsos, en kendt by i Kilikien. Må jeg få lov at sige et par ord til folket? Kommandanten gav ham lov, og Paulus stillede sig på trappen og løftede hånden. Stilheden sænkede sig over pladsen, og han begyndte at tale til dem på hebraisk. Apostlenes gerninger, kapitel 22. Mine ærede landsmænd. And Father,
Hør, hvad jeg har at sige til mit forsvar, begyndte Paulus. Da de hørte, at han talte hebraisk, blev der stille i den store forsamling. Han fortsatte. Jeg er jøde, født i Tarsos i Kilikien. Men jeg er opvokset her i byen og uddannet under Gamaliel. Han har lært mig at følge alle de jødiske love og forfædrenes traditioner til punkt og prikke. Jeg var lige så fanatisk i min gudstyrkelse, som I er her i dag. Jeg forfulgte dem, som kalder sig Vejen, og ville have dem slået ihjel. Jeg fik dem arresteret og smidt i fængsel, både mænd og kvinder. Både ypperstepræsten og alle medlemmerne i det jødiske råd kan bevidne, at jeg taler sandt. For det var dem, der skrev de breve, som jeg fik med til de jødiske ledere i Damaskus, med tilladelse til at arrestere folk også der, og føre dem til Jerusalem, så de kunne blive straffet. Men så skete der noget, bedst som jeg var på vej til Damaskus. Jeg var næsten nået frem til byen. Det var midt på dagen. Pludselig kom der et blændende lys fra himlen, og det omsluttede mig. Jeg faldt på knæ med ansigtet mod jorden og hørte en stemme sige, Saul, Saul, hvorfor forfølger du mig? Hvem er du her? Spurgte jeg. Stemmen svarede, jeg er Nazaræeren Jesus, ham du forfølger. De mænd, der var med mig, så lyset, men de hørte ikke, hvad der blev sagt. Jeg spurgte, hvad skal jeg gøre her? Og Herren svarede, rejs dig op og gå ind til Damaskus. Der vil du få mere at vide om de planer, jeg har for dig. Jeg var blevet blind på grund af det skarpe lys, så mine ledsager måtte tage mig ved hånden og føre mig ind til Damaskus. I byen boede der en mand, som hed Ananias. Han var en gudfrygtig mand, der efterlevede vores jødiske lov, og han var meget respekteret af alle byens jøder. Han kom hen til mig og sagde, bror Saul, få synet tilbage. I det samme kunne jeg se igen. Videre sagde han, Gud, vores forfædres Gud, har udvalgt dig til at kende hans vilje. Du skal få lov at se den retfærdige og høre ham tale til dig. For du skal fortælle hele verden alt, hvad du har set og hørt. Hvad er der nu mere at vente på? Rejs dig op, lad dig døbe og få dine synder renset bort ved at tro på og bede om Herrens tilgivelse. Senere var jeg tilbage i Jerusalem. En dag, mens jeg bad i templet, var jeg pludselig som i en anden verden. Og i et syn så jeg Herren, som sagde til mig, skynd dig at forlade Jerusalem, for folk her vil ikke tage imod det, du fortæller om mig. Jamen Herre, svarede jeg, de ved jo alle sammen, at det var mig, som fik arresteret alle dem, der troede på dig. Og jeg sørgede for, at de blev pisket i synagogerne. Dengang Stefanus blev dræbt, stod jeg lige ved siden af og godkendte, hvad de gjorde. Ja, det var mig, der passede på tøjet for dem, der slog ham ihjel. Men Herren sagde til mig, tag afsted, for jeg vil sende dig til de folkeslag, der er langt borte. Op til det punkt havde folkemængden lyttet opmærksomt til Paulus, men nu begyndte hyldekoret igen. Han skal dø, råbte de. Sådan en skal ikke have lov at leve. De skreg og krængede deres kapper af og kastede støv op i luften. Kommandanten gav derfor ordre til, at Paulus skulle føres ind i kasernen, og at han skulle forhøres under piskeslag, for at man kunne finde ud af, hvad han havde gjort, som kunne gøre mængden så rasende. Da de var i færd med at spænde ham fast for at piske ham, vendte han sig til den nærmeste officer og spurgte, er det tilladt at piske en romersk statsborger, der ikke engang har været for retten? Officeren gik til kommandanten og sagde,
Er du klar over, hvad du er ved at gøre? Manden er romersk statsborger. Kommandanten kom hen til Paulus og spurgte, sig mig, er du romersk statsborger? Ja, det er jeg, svarede han. Det er jeg også, udbrød kommandanten. Men det har kostet mig en formue at blive det. Jeg er født romersk statsborger, sagde Paulus. Da de soldater, der stod parate til at piske ham, hørte det, trak de sig hurtigt tilbage. Kommandanten blev også bange, da det gik op for ham, at han havde ladet den romersk statsborger ligge i lænker. Men han ville gerne finde ud af, hvad det var, jøderne anklagede Paulus for. Næste dag lod han derfor lænkerne blive taget af Paulus og befalede, at han skulle fremstilles for ypperstepræsterne og de jødiske råd. Derpå blev Paulus ført frem for rådet. Paulus så uforfærdet rådsmedlemmerne i øjnene og sagde, ærede medlemmer af det høje råd, jeg har altid levet med en god samvittighed over for Gud. Øjeblikkeligt befalede ypperstepræsten Ananias, at de, der stod nærmest, skulle give Paulus et slag på munden. Men Paulus sagde til ham, Gud vil slå dig, din hykler. Her sidder du og skal dømme mig efter loven, og så giver du stik imod loven ordre til, at de skal slå mig. Hvad bilder du dig ind, sagde de omkringstående. Hvordan tør du håne Guds ypperste præst? Jeg kunne ikke se, at han var ypperste præst, svarede Paulus. Der står jo skrevet, du må ikke tale ondt om dit folks leder. Paulus vidste godt, at den ene halvdel af rådet bestod af saddukaer, og den anden halvdel af farisæer. Derfor råbte han nu ud over forsamlingen, jeg er farisæer, og jeg er søn af en farisæer. Når jeg stilles for retten i dag, er det fordi jeg tror på, at det er muligt at genopstå fra de døde. Så snart han havde sagt det, opstod der splid mellem farisæerne og saddukæerne. Saddukæerne mener nemlig, at der ikke er nogen opstandelse fra de døde, og at der hverken findes engle eller ånder, men farisæerne tror på det alt sammen. Under den højrystede diskussion sprang nogle af de skriftlærte farisæer op og råbte, manden har ikke gjort noget forkert. Måske har en ånd eller en engel talt til ham. Det førte til endnu mere spektakel, og da kommandanten blev bange for, at Paulus skulle blive sønderrevet af dem, gav han sine soldater ordre til at gribe ind og bringe Paulus i sikkerhed i kasernen. Den nat stod Herren foran ham og sagde, vær ved godt mod. For ligesom du har fortalt om mig her i Jerusalem, sådan skal du også fortælle om mig i Rom. Næste morgen rottede mere end 40 jøder sig sammen og svor på, at de hverken ville nyde vådt eller tørt, før de havde slået Paulus ihjel. Så gik de til ypperstepræsterne og lederne og sagde til dem, vi har svoret på, at vi intet vil spise eller drikke, før vi har fået Paulus slået ihjel. Derfor vil vi bede jer om at forklare kommandanten, at Paulus bliver nødt til at komme for rådet igen, så I kan forhøre jer nærmere om ham. Vi vil så ligge på lur og dræbe ham, før han når frem. Men Paulus' søstersøn hørte om deres planer, og han gik hen til kasernen og fortalte Paulus om det. Paulus fik derefter fat i en af officererne og sagde til ham, før den unge mand her til kommandanten. Han har noget vigtigt at fortælle ham. Officeren tog den unge mand med sig ind til kommandanten og sagde, fangen Paulus tilkaldte mig og bad mig føre den unge mand her til dig. Han har noget at fortælle dig. Kommandanten tog den unge mand ved hånden, trak ham til side og sagde, hvad har du på hjerte? Han svarede, jøderne har aftalt, at de vil bede dig om at få Paulus bragt ind for rådet i morgen under påskud af, at de gerne vil forhøre ham noget mere. Men du skal ikke lade dig overtale, for et eller andet sted på vejen ligger der over 40 mænd i baghold. Og de har svoret, at de hverken vil nyde vådt eller tørt, før de har fået ham slået ihjel. De venter kun på, at du skal give tilladelse til at føre ham for rådet. Kommandanten sendte ham derpå bort med ordene.
Sig ikke til nogen, at du har røbet det for mig. Kommandanten kaldte så på 2 af sine officerer og gav dem følgende ordre. Gør klar til at tage afsted til Caesarea i aften kl. 9 med 200 fodfolk, 200 spydkastere og 70 ryttere. Sørg også for en hest til Paulus og bring ham til guvernøren Felix i god behold. Så skrev han et brev til guvernøren. Til hans excellence, guvernør Felix, mange hilsner. Denne mand blev pågrebet af jøderne, og de var ved at slå ham ihjel. Men da jeg blev klar over, at han var romersk statsborger, kom jeg med mine folk og reddede ham. Da jeg gerne ville vide, hvad de havde at anklage ham for, førte jeg ham frem for deres råd. Det viste sig at være nogle stridigheder om deres religiøse love. Det var ikke noget, han kunne fængsles for, end sige dømmes til døden for. Da jeg imidlertid fik underretning om, at der var planlagt en sammensværgelse imod ham, besluttede jeg at lade ham overføre til dig. Jeg vil så give hans modstandere besked om, at de kan komme til dig med deres anklager mod ham. Ærbødigst Claudius Lysias. Soldaterne tog så afsted med Paulus, som de havde fået besked på, og i løbet af natten nåede de frem til Antipatris. Næste dag førte rytterne ham videre til Caesarea, mens de øvrige soldater vendte tilbage til kasernen. Da de ankom til Caesarea, fremstillede de Paulus for provinsens guvernør, som fik det medfølgende brev. Han læste det og spurgte så Paulus, hvilken provins han var fra. Kilikien, svarede Paulus. Godt, sagde guvernøren. Du vil blive afhørt, når dine anklager når frem. Han gav så ordre til, at Paulus skulle holdes i forvaring i kong Herodes borg. Apostlenes gerninger, kapitel 24. 5 dage efter, at Paulus blev pågrebet, ankom ypperstepræsten Ananias sammen med nogle af de jødiske ledere og en advokat ved navn Tertullus. De forklarede kort anklagerne for guvernøren. Da Paulus derefter blev ført ind, begyndte Tertullus sin anklagetale. Højtærede Felix, vores taknemmelighed for den udbredte fred og de gode kår, som du har bragt til os jøder, kender ingen grænser. Vi er ikke i tvivl om, at det er din visionære ledelse, der har givet os de storslåede reformer, som nu bliver gennemført på alle områder. Vi ønsker ikke at bruge mere af din kostbare tid end højst nødvendigt, og derfor beder jeg dig om, at du allernådigst vil høre på os, når vi fremlægger sagen i al korthed. Vi har erfaret, at manden her er en ballademager, som forårsager optøjer blandt jøderne overalt i verden. Han er leder for den sekt, der er kendt under navnet Nazaræerne. Han prøvede endda et vanhellige i templet, og derfor arresterede vi ham. Når du selv har forhørt ham om alle de her ting, vil du bedre kunne forstå, hvad det er, vi anklager ham for. De jødiske ledere støttede Tertullus i alle anklagerne og påstod, at sådan forholdt det sig. Guvernøren gav tegn til, at Paulus nu havde lejlighed til at forsvare sig, og han begyndte sin tale. Det er med stor glæde og frimodighed, at jeg fremfører mit forsvar for dig, Felix, for jeg ved, at du har været dommer i jødiske sager i mange år. Det er ikke mere end 12 dage siden, jeg ankom til Jerusalem for at tilbede i helligdommen. Det kan du let få bekræftet. Jeg har ikke på noget tidspunkt foranstaltet diskussioner eller skabt røre blandt folk, hverken på tempelpladsen, i synagogerne eller noget andet sted i byen. De er ikke i stand til at bevise en eneste af deres anklager imod mig. Men jeg indrømmer, at jeg tjener vores forfædres Gud i overensstemmelse med det, som vi kalder vejen, men som de kalder en sekt. Jeg tror på alt det, der står i Toraen og de profetiske skrifter. Endvidere er jeg overbevist om, at Gud engang vil oprejse alle mennesker fra de døde, hvad enten de hører ham til eller ej. Mine anklager har for øvrigt den samme overbevisning. Derfor gør jeg også mit bedste for altid at bevare en ren samvittighed for både Gud og mennesker. Efter at have rejst i udlandet i flere år, vendte jeg tilbage til Jerusalem for at overbringe en barmhjertighedsgave til mit folk, og for at bringe nogle ofre til Gud. Det var derfor, jeg var i templet, men jeg havde renset mig forinden. Jeg gav aldeles ingen anledning til sammenstemning eller optøjer. Det var nogle jøder fra provinsen Asien, som skabte tumulter. De burde have været her, hvis de havde haft noget at anklage mig for. Men lad nu dem, der står her, fortælle, om man fandt noget at dømme mig for, da jeg blev fremstillet for de jødiske råd.
Det skulle da lige være den ene ting, jeg råbte. Nemlig, når jeg stilles for retten i dag, er det fordi, jeg tror på opstandelsen fra de døde. Felix vidste god besked om vejen, så han hævede retten med følgende kommentar. Når garnisonskommandanten Lysias er kommet herned, vil jeg afsige min dom. Derefter kan han ordre til officeren om, at Paulus skulle varetægtsfængsles og behandles godt, ligesom hans venner gerne måtte besøge ham og give ham, hvad han havde behov for. Felix tog på en kort rejse og kom tilbage nogle dage senere sammen med sin kone Drusilla, der var jøde. Så sendte han bud efter Paulus, for at de begge kunne høre ham tale om troen på Jesus som Messias. Men da Paulus begyndte at tale til dem om, hvordan man bliver accepteret af Gud, om afholdenhed og om den dom, der kommer engang, blev Felix ubehageligt berørt. Lad det være nok for denne gang, sagde han. Du kan godt gå nu. Når jeg en dag får tid, sender jeg bud efter dig igen. Han håbede på at kunne presse penge af Paulus, og sendte af den grund ofte bud efter ham for at tale med ham. Sådan gik der 2 år, hvorefter Felix blev afløst som guvernør af Porcius Festus. Og da Felix gerne ville stå så godt med jøderne, lod han Paulus blive i fængslet. Apostlenes gerninger, kapitel 25. 3 dage efter, at Festus havde overtaget sit nye embede som provinsguvernør, rejste han fra Caesarea til Jerusalem. Der mødtes ypperstepræsterne og de andre jødiske ledere med ham for at forklare ham, hvad anklagen mod Paulus gik ud på. De lagde pres på ham for at få ham til at overføre Paulus til Jerusalem. De tænkte på at lægge sig i baghold og slå Paulus ihjel, mens han var undervejs. Men Festus svarede, at Paulus skulle blive i Caesarea, og at han selv havde til hensigt at tage tilbage dertil så hurtigt som muligt. Hvis manden har gjort noget galt, tilføjede han, så kan nogle af jeres ledere tage derned sammen med mig og komme frem med deres anklager der. Guvernørens ophold i Jerusalem strakte sig over højst 8-10 dage. Så rejste han tilbage til Caesarea, og dagen efter ankomsten satte han sig på dommersædet og gav ordre til, at Paulus skulle føres for retten. Så snart Paulus var kommet ind i retslokalet, blev han omringet af de jøder, som var fulgt med guvernøren fra Jerusalem, og de bombarderede ham med mange alvorlige anklager, som de dog ikke kunne bevise. Paulus forsvarede sig med ordene: Jeg har ikke gjort oprør mod den jødiske lov. Jeg har ikke vanhættet i templet, og jeg har heller ikke sat mig op mod de romerske myndigheder. Festus ville gerne stå så godt med jøderne, så han spurgte Paulus: Er du villig til at tage til Jerusalem, så jeg kan afgøre sagen der? Nej, svarede Paulus. Min sag er bragt frem for en romersk domstol, og der bør den gå sin gang. Jeg har ikke gjort noget galt over for jøderne, og det ved du godt. Hvis jeg havde gjort noget, der var dødsstraf for, ville jeg være parat til at dø. Men da deres beskyldninger ikke har noget på sig, er der ingen, der har ret til at prisgive mig til dem. Jeg appellerer min sag til den kejserlige domstol. Festus forhandlede derpå med sine rådgivere og svarede: Godt, når du har appelleret til den kejserlige domstol, skal vi sørge for, at du bliver sendt til Rom. Nogen tid efter kom kong Agrippa og Berenike til Caesarea for at byde Festus velkommen. Besøget varede i adskillige dage, og på et tidspunkt sagde Festus til kongen: Der er en fange her, hvis sag Felix har overladt til mig. Da jeg var i Jerusalem, kom ypperstepræsterne og en del andre jødiske ledere for at forklare mig, hvad sagen drejede sig om, og de forlangte, at jeg skulle dømme ham. Jeg gjorde dem opmærksom på, at man ifølge romersk lov ikke dømmer en mand, før hans sag har været for retten. Han skal have lov til at møde sine anklager ansigt til ansigt, så han kan forsvare sig. Da de så kom herhen for at få sagen genoptaget, sørgede jeg for allerede dagen efter at få retten sat og Paulus ført frem. Jeg havde ventet, at de ville anklage ham for en eller anden forbrydelse, men det gjorde de ikke. Deres anklager vedrørte nogle af deres religiøse stridsspørgsmål, og de var uenige med hensyn til en mand ved navn Jesus, som er død, men som Paulus påstår er i live.
Da jeg ikke vidste, hvad jeg skulle stille op med den slags religiøse stridigheder, spurgte jeg, om han så ville lade sin sag prøve hos jøderne i Jerusalem. Men det fik ham til at appellere til kejseren. Derfor holder jeg ham fængslet, indtil jeg kan få ham overført til Rom. Jeg kunne godt selv tænke mig at høre den mand, sagde Agrippa. Det kan du få lov til allerede i morgen, svarede Festus. Næste morgen mødte Agrippa og Berenike op i deres fineste skrud, og sammen med de højeste officerer og de mest fremtrædende mænd i byen, trådte de ind i retssalen. Festus gav så ordre til, at Paulus skulle føres ind. Festus begyndte med at sige, Kong Agrippa, ærede tilhører, foran jer står nu den mand, som alle de jødiske ledere har tryllet mig om at dømme til døden, både da jeg var i Jerusalem og da de kom herhen. Men jeg har ikke kunne finde noget, som han kan straffes med døden for. Eftersom han nu selv har appelleret sin sag til hans majestæt, har jeg truffet den afgørelse, at han skal sendes til Rom. Men jeg har ikke nogen reel anklage, jeg kan sende med til majestæten. Det er grunden til, at jeg i dag har ført ham frem for jer alle, og særligt for dig, kong Agrippa, for at jeg efter forhøret kan vide, hvad jeg skal skrive. Jeg synes nemlig, det er urimeligt at sende en fange afsted, uden klart at angive, hvad han sigtes for. Apostlenes gerninger, kapitel 26. Derpå sagde Agrippa til Paulus, du har nu mulighed for at tale din sag. Paulus løftede hånden til hilsen og begyndte, ærede kong Agrippa, jeg betragter det som en velsignelse for mig, at det er over for dig, jeg i dag skal forsvare mig med hensyn til alt det, som jøderne anklager mig for. For jeg ved, at du har et indgående kendskab til de traditioner og stridigheder, som optager jøderne. Derfor beder jeg dig at lytte tålmodigt til mig. Alle jøderne har kendt mig i lang tid. De har kunnet observere mit liv og min opvækst blandt mit eget folk i Jerusalem. Og hvis de ellers vil indrømme det, kan de bevidne, at jeg har levet som farisæer, altså den strengeste gruppe inden for vores religion. Herre, konge, grunden til, at jeg i dag står her som anklaget, er, at jeg har sat min lid til det løfte, som Gud gav vores forfædre. Israels 12 stammer tjener ihærdigt Gud dag og nat for at nå frem til opfyldelsen af det samme løfte. Hvorfor har I så svært ved at tro på, at Gud formår at gøre de døde levende? Jeg var selv engang overbevist om, at man burde gøre alt for at bekæmpe de mennesker, der troede på Nazaræeren Jesus. Det gjorde jeg også i Jerusalem. Med fuldmagt fra ypperstepræsterne fik jeg mange af de kristne sat i fængsel, og når der var afstemning i rådet om, hvorvidt de skulle henrettes, stemte jeg for det. Rundt omkring i synagogerne prøvede jeg ved hjælp af tortur at tvinge de kristne til at afsværge deres tro. Jeg var så rasende på dem, at jeg endog forfulgte dem til fjerntliggende byer uden for landets grænser. Det var med det i tanke, at jeg en dag var på vej til Damaskus med fuldmagt fra ypperstepræsterne. Men så skete der noget, højtærede konge. Det var midt på dagen, og pludselig kom der et blændende lys ovenfra, som var stærkere end solens lys. Det omsluttede både mig og mine ledsager. Vi faldt alle på knæ med ansigtet mod jorden, og jeg hørte en stemme sige til mig på hebraisk, Saul, hvorfor forfølger du mig? Det bliver værst for dig selv, hvis du sparker imod brøden. Hvem er du, herre? Spurgte jeg. Herren svarede, jeg er Jesus, som du forfølger. Men rejs dig nu op og stå på dine ben, for jeg har åbenbaret mig for dig, fordi jeg har udvalgt dig til at være min tjener og mit vidne. Du skal fortælle mennesker om det, du har oplevet i dag, og om det, jeg i fremtiden vil vise dig, når jeg redder dig ud af kløerne på dit eget folk,
og ud af kløerne på de andre folkeslag, som jeg vil sende dig til. Jeg sender dig til dem, for at du skal åbne deres øjne, så de kan vende sig fra mørket til lyset, fra Satans magt til Guds magt, så de kan modtage tilgivelse for deres synd og komme med blandt dem, der er renset ved troen på mig. Fra det tidspunkt, konge Agrippa, har jeg altid været lydig mod den åbenbaring, jeg modtog fra Gud. Først forkyndte jeg for jøderne i Damaskus, så i Jerusalem og i hele det jødiske land, og derefter for de ikke-jødiske folkeslag. Budskabet drejer sig om at ændre sind og vende om til Gud, og derefter lade det nye liv udmønte sig i handling. Det er baggrunden for, at jøderne pågreb mig på tempelpladsen, og at de er ude på at få mig slået ihjel. Men Gud har hjulpet mig igen og igen, når jeg har stået frem for både høj og lav for at forkynde budskabet. Og jeg har ikke sagt andet end det, både Moses og profeterne for længst har sagt skulle ske, nemlig at Messias skulle lide, at han skulle bringe lys til både jøderne og de andre folkeslag, og at han er den første til at genopstå fra de døde. Da han sagde det, brød Festus ind. Du er fra forstanden, Paulus, råbte han. Den megen lærdom har gjort dig vanvittig. Jeg er ikke spor vanvittig, højtærede Festus. Jeg taler både sandt og fornuftigt. Kongen kender det alt sammen. Derfor taler jeg så frimodigt, for jeg ved, at han er godt inde i den sag. Det er jo ikke noget, der er foregået i en afkrog. I am convinced that none of this has escaped his notice, because it was not done in a corner. Kong Agrippa, tror du på profeternes ord? Det ved jeg, du gør. Agrippa svarede, du er lige ved at få mig overtalt til at blive en kristen. Hvad enten det er lige ved eller langt fra, fortsatte Paulus, så er min bøn til Gud, at ikke alene du, men også alle, som lytter til mig her i dag, må få det, som jeg har det. Bortset fra mine lænker. Så rejste kong Agrippa, Berenike, Festus og de andre prominente gæster sig og forlod salen. På vej ud sagde de til hinanden, den mand har ikke gjort noget, han kan dømmes til døden eller fængsles for. Agrippa sagde derpå til Festus, han kunne være blevet sat på fri fod i dag, hvis han ikke havde appelleret sin sag til kejseren. Apostlenes gerninger, kapitel 27. Det var nu afgjort, at vi skulle sejle til Italien, og derfor blev Paulus sammen med en del andre fanger sat under opsyn af en officer ved navn Julius fra den kejserlige hærafdeling. Vi gik ombord i et skib, der var på vej hjem til Adramytion, og på turen skulle anløbe havne langs Lilleasiens kyst. Aristark fra Thessaloniki var også med. Efter en dags sejlads gjorde vi et kort ophold i Sidon. Julius var meget venlig over for Paulus og lod ham gå i land, så han kunne besøge sine venner og nyde godt af deres gæstfrihed. Da vi skulle sejle videre mod vest, havde vi modvind, og derfor drejede vi i stedet mod nord og sejlede i læ af Cypern. Vi passerede efterhånden provinserne, Kilikien og Pamfylien, og lagde ind til byen Myra i Lykien. Der fandt officeren et egyptisk skib med hjemsted i Alexandria. Eftersom det skulle til Italien, blev vi alle overført til det skib, og vi sejlede afsted. I flere dage gik det kun langsomt fremad, da vi havde stiv modvind. Og med meget besvær nåede vi på højde med Knidos. Her blev vestenvinden os for stærk, så vi drejede mod syd for at komme i læ af Kreta. Da vi havde passeret Kap Salmone på øens østligste spids, sejlede vi med stort besvær vestpå langs kysten og kom endelig til gode havne i nærheden af byen Lasea. På grund af den megen modvind havde vi spildt en masse tid. Det var allerede tiden for efterårsstormene, og en lang sørejse over åbent hav ville være yderst risikabel. Paulus advarede både kaptajnen, styrmanden og Julius. Mine herrer, sagde han, jeg forudser vanskeligheder. Hvis vi fortsætter rejsen nu, vil det føre til skibbrud med tab af både skibet og lasten. Ja, også menneskeliv vil gå tabt. Men Julius foretrækker at lytte til styrmanden og kaptajnen frem for Paulus. Og da den lille havn, vi var i, var uegnet til overvintring, holdt et flertal af besætningen på, at de skulle sejle videre langs kysten til Phoenix, der var en havneby på Kreta, som havde indsejling fra sydvest og kunne yde beskyttelse mod storme fra nordvest. Der kunne de så afvente, at det blev forår. Da der var en let vind fra syd, så det ud til, at de kunne gennemføre deres plan. De lettede derfor anker og sejlede langs kysten,
Men inden længe slog vejret pludselig om, og der kom en orkan af den slags, som er kendt under navnet Nordøstorkanen. Der var ikke andet at gøre end at lade skibet drive for vinden og blive ført til havs. En kort tid lå vi i et læ bag en lille ø, som hedder Cauda, hvor det med nød og næppe lykkedes os at få skibsjollen hævet indenbords. Derefter surrede mandskabet tov rundt om skibet og under kølen for at styrke skroget. Da de var bange for at blive blæst helt ned til den nordafrikanske kyst, hvor skibet ville gå på grund på sandbankerne, firede de drivankeret ned. På den måde drev skibet afsted for vinden. Næste dag var stormen lige voldsom, og besætningen begyndte at kaste skibets last over bord. Dagen efter kastede de også størstedelen af sejlene og skibsskræddet over bord. Den frygtelige storm rasede med uformindsket styrke i flere døgn. Vi så hverken sol eller stjerner, og der var ikke længere noget håb om redning. Ingen havde lyst til at tage føde til sig. Men så kaldte Paulus besætningen sammen og sagde, folkens, I burde have lyttet til mig og aldrig sejlet ud fra gode havne. Så havde I sparet os for de tab, vi allerede har lidt. Men nu beder jeg jer om at fatte nyt mod, for selvom skibet ikke kan reddes, vil ingen komme til at miste livet. I nat kom der en engel til mig fra den Gud, som jeg tilhører og tjener, og han sagde, vær ikke bange, Paulus. Det er Guds plan, at du skal stå foran den kejserlige domstol. Og Gud vil også nådigt redde alle dem, der er i skibet sammen med dig. Da jeg er overbevist om, at det vil ske, som Gud har sagt til mig, skal I være ved godt mod. Men vi kommer til at strande på en ø. Efter at vi i 14 dage havde drevet om i Middelhavet, fik sømændene midt om natten en formodning om, at der måtte være land forude. De loddede dybden og målte 20 favne vand. Lidt efter loddede de igen og målte 15 favne. Det betød, at vi meget snart ville nå land, og da søfolkene var bange for, at der var klipper og skær langs kysten, kastede de 4 anker ud fra agterstavnen og bad til, at det snart ville blive lyst. Besætningsmedlemmerne lagde planer om at rømme skibet. De firede jollen i søen, idet de lod som om, at de ville lægge anker ud fra forstavnen. Men Paulus sagde til den romerske officer og soldaterne, hvis ikke de sømænd bliver ombord, kan I ikke blive reddet. Så kappede soldaterne tovene til jollen og lod den drive bort. Da det første dagslys kunne skimtes, opfordrede Paulus alle til at spise noget. Jeg har ikke spist i 14 dage, sagde han. I skal sørge for at få noget mad, for det vil hjælpe jer til at blive reddet. Ingen af jer vil miste så meget som et hovedhår. Så tog han selv et brød, takkede Gud for øjnene af dem alle, brækkede det i stykker og begyndte at spise. Alle de andre fik nyt mod og gav sig til at spise. Vi var 276 mennesker ombord. Da alle var blevet mætte, smed besætningen alt kornet over bord, for at skibet ikke skulle stikke så dybt. Da det blev lyst, kunne de se land, men ingen genkendte det. De så, at det var en strandbred ved en bugt, og derfor besluttede de at lade skibet løbe på grund der. De kappede ankrene og løsnede roret, som havde været surret fast med reb, hejste forsejlet og styrede skibet ind mod strandbredden. De kom til et sted, hvor 2 havstrømme mødtes, og der satte de skibet på grund på en sandbanke. Forstavnen satte sig godt fast og blev stående urokkelig, mens agterskibet efterhånden blev slået i stykker af den voldsomme brænding. Soldaterne ville slå fangerne ihjel, for at ingen af dem skulle svømme i land og flygte. Men den romerske officer ville redde Paulus og forhindre dem i at gøre det.
Han gav ordre til, at alle, der kunne svømme, skulle springe over bord først, og at de øvrige skulle prøve at nå ind til land ved at klamre sig til planker eller vragrester fra skibet. Alle blev på den måde reddet i land i god behold. Apostlenes gerninger, kapitel 28. Da alle var bjerget op på stranden, fik vi at vide, at øen hed Malta. De indfødte på øen var meget venlige og viste os en usædvanlig omsorg. De tændte et bål på stranden, og vi samlede os om ilden, for det var begyndt at regne, og det var meget koldt. Paulus samlede en bunke kvas, men da han lagde den på bålet, kryb en giftslange frem på grund af varmen og bed sig fast i hans hånd. Da de indfødte så slangen hænge fast i hånden, sagde de til hinanden: "Den mand er sikkert en morder." Selvom han slap godt fra havet, tillader retfærdighedens gudinde ikke, at han får lov at leve. Men Paulus rystede slangen af over ilden, og så ikke ud til at have lidt nogen overlast. De indfødte betragtede ham afventende. De regnede med, at han ret hurtigt ville svulme op eller falde død om. Da de havde jagtet ham et stykke tid, og der stadig ikke var sket noget, ændrede de holdning og mente nu, at han måtte være en gud. I nærheden af det sted, hvor vi var drevet land, lå en landejendom, som tilhørte øens fornemste mand, Publius. Han tog venligt imod os og beværtede os i 3 dage. Nu var det sådan, at Publius' far lå syg med feberanfald og dysenteri. Paulus gik ind til ham, lagde hænderne på ham og bad for ham, og han blev straks helbredt. Derefter kom resten af de syge på øen og blev helbredt. Folk forærede os mange gaver, og da vi skulle sejle videre, bragte de os alt muligt, som vi kunne få brug for på rejsen. Først da der var gået 3 måneder efter skibbruddet, kunne vi komme videre. Det blev med et skib fra Alexandria, der hed tvillingeguderne Castor og Pollux som galionsfigurer. Det havde ligget i vinterhavn på øen. Først anløb vi Syrakus på Sicilien, hvor vi blev i 3 dage. Derefter kastede vi los og ankom til Rhegium på Italiens sydspids, og da der dagen efter blæste en god søndenvind, ankom vi allerede den følgende dag til Roms havneby, Puteoli, og gik fra bord. Sådan endte den lange sørejse til Rom. I Puteoli fandt vi frem til nogle kristne, og de indbød os til at blive der en uges tid. I Rom havde de kristne hørt, at vi var på vej, og de kom ud for at tage imod os. Nogle mødte vi ved Forum på Via Appia, og andre mødte vi ved de 3 kroer. Da Paulus så dem, takkede han Gud og fik nyt mod. Da vi ankom til Rom, fik Paulus lov til at bo for sig selv, sammen med den soldat, som skulle bevogte ham. Et par dage efter sin ankomst, sendte han bud til byens jødiske ledere, og indbød dem til at komme og besøge ham. Da de var kommet, sagde han til dem: "Mine ærede landsmænd, jeg blev pågrebet af jøderne i Jerusalem og overgivet til de romerske myndigheder, selvom jeg hverken har gjort noget forkert imod vores folk, eller imod de skikke, vi har fra forfædrene. Romerne stillede mig for retten, hvorefter de ville løslade mig, fordi de ikke kunne finde nogen grundlag for den dødsdom, som jøderne krævede. Men da jøderne protesterede mod den afgørelse, blev jeg tvunget til at appellere min sag til kejseren, selvom jeg ikke har noget at anklage mit eget folk for. Det er derfor, jeg har bedt jer komme her i dag. Jeg vil gerne fortælle jer, at jeg bærer de her lænker på grund af min tro på ham, som Israels folk har ventet og håbet på så længe. De svarede: "Vi har ikke modtaget noget brev fra Judæa om den sag. Og der er heller ikke kommet nogen ledere derfra med en rapport om, at du skulle have gjort noget forkert. Men vi vil gerne høre din mening om den sekt, som vi har hørt, at mange taler imod." De aftalte et tidspunkt for et møde, og på den fastsatte dag kom et større antal mennesker til det sted, hvor Paulus boede. Han underviste dem grundigt om Guds rige, og søgte ud fra Toraen og de profetiske bøger at overbevise dem om, at Jesus er Messias. Han begyndte undervisningen om morgenen og fortsatte lige til aften. Nogen lod sig overbevise af Paulus ord,
Men andre ville ikke tro det. Da de tog derfra, diskuterede de indbyrdes frem og tilbage. Paulus havde sluttet med at sige, Helligånden havde ret, da han gennem profeten Esaja sagde til jeres forfædre, sig til dette folk, I hører, men forstår dog intet. I ser, men fatter dog intet. For dette folk går rundt med lukkede øjne, så de intet ser. De har ørerne tilstoppet, så de intet hører. Deres hjerter er tillukket, så de ikke føler anger eller skyld. Derfor kommer de ikke til mig, så jeg kan helbrede dem. Understand with their hearts and turn, and I would heal them. Derfor kan jeg fortælle jer, at når I ikke vil høre, bliver budskabet om Guds frelse bragt ud til de ikke-jødiske folkeslag. Has been sent to the Gentiles. Og de vil høre efter. They will listen. De næste 2 år boede Paulus nu i det hus, han havde lejet, og han tog imod alle, som besøgte ham. To see him. Han fortsatte med at forkynde om Guds rige, og han underviste frimodigt om Herren Jesus Kristus, uden at nogen forsøgte at hindre ham i det.